Jeg har en vild nyhed, jeg skal dele med jer. Jeg har fået en rigtig vild idé, som jeg håber, at I er klar på at hjælpe mig med. Fordi at det her, det bliver ikke muligt uden jer. Da jeg startede med at lave YouTube og livestreaming for lige omkring 10 år siden, jeg ikke lige regnet med, at det var noget, jeg skulle leve af, som jeg gør nu. Men jeg har samtidig heller ikke kunne tørre drømme om, hvor mange mennesker, hvor mange venner, jeg har fået, og der følger mig igennem tykt og tyndt, igennem alt det, jeg laver. Det er fuldstændig overvældende. Det er vanvittigt. Og alle de projekter, I har støttet mig i, det har været sindssygt. For nok at forstå, hvor mange ting, som jeg har været igennem de sidste 2-3 års tid sammen med jer, så synes jeg lige, vi skal spole en gang tilbage. I marts 2020, der kom corona, og derfor besluttede jeg mig for, at jeg bare skulle streame så meget, jeg overhovedet fucking kunne, imens det var, at jeg var i gang med at færdiggøre min studentereksamen. Cirka et år efter, at jeg virkelig bare gav den gas med at streame fra marts måned af, og så bare indtil jeg blev student og videre ud, der fik jeg på lige omkring et år næsten 100.000 følgere inde på Twitch. Hvilket jeg ikke tror, at nogen dansk streamer nogensinde har gjort før. Det ville ikke have været muligt, hvis det ikke var på grund af jer. Jeg der følger med. Jeg der er begyndt at følge med. Jeg der har fulgt med i lang tid. Jeg har været vidne til rekorder, der er blevet sat gang på gang, som vi har sat sammen. Jeg har været så mange vilde ting igennem. Det er mit største ønske at være med at lave indhold til jer. Det er at prøve på at innovere og lave noget, som andre ikke har lavet før. Og prøve på at sætte nye grænser og flytte grænser. Spoler vi tilbage, så har jeg haft en natklub for mig selv. Jeg har livestreamet på. Det er der ingen andre dansk streamer, der har gjort før. Hvis I ikke ved det, så er vi live inden for en af DK's nyeste natklubber. Og vi kommer til at have hele stedet for os selv. Og resten af natten. Sidste år, der lavede jeg også det vildeste shoppetur nogensinde, hvor det var, at jeg streamede 31 dage og fik over 10.000 subscribers, hvilket ingen dansktalende streamer nogensinde har gjort før. Yo! Yo! Hold on! It goes! Yo! 10.000 subs! Bro! Og det er stadig til dags dato rekorden for et subathon og få flest subs hos en dansk streamer. Vi gentog også subathon-succesen ved at lave en charity stream til R for Psykiatrifonden, hvor det var, vi samlede over 1,2 millioner kroner ind, som fuldstændig fik landsdækkende omtale på BT, Ekstrabladet, TV2, DR. Det var sindssygt. Ingen andre dansk streamer har fået så meget mediedækning på baggrund af et event eller en livestream før. Vi står og skriver Danmarks historie for den danske psykiatri og for dansk Twitch! Hvor er det fucking sindssygt, det der er tæt. 1.004.000 kroner! Fuck, hvor er det stærkt, mand. Hvor er det fucking sindssygt. Udover de vilde projekter, som jeg selvfølgelig har haft og været i luften med, så har jeg også fået en masse oplevelser. Og det var oplevelser, der heller ikke var muligt, hvis det ikke var, fordi I følte med, og I støttede mig på både min stream og min YouTube. Måske hvis I husker helt way back, så lavede jeg en masse fede USA-vlogs. Læggen. Dejsk serie. Jeg var for eksempel også på scenen med Ude af Kontrol, dengang de spillede i Aalborg her sidste år inden corona igen. Jeg også var sammen med en af mine gode kammerater, Emil Lange, som også er DJ og giver musik, hvor jeg også var med ham på et spillejob også. Det kan være, at vi får lov til at være med i Skagen Smackdown i dag. Er der nogen, der har fucking knippet til den der sang, eller hvad? Og så ikke mindst hele den sommer her, hvor jeg har været på festival. Vi skal til Cinderbox i dag. Efter festival. Efter festival. Jeg er Jax, og jeg er taget med Red Bull på musik lejet. Og på festival. I dag er vi på Ejersound. Og efter fuldt af en rimelig vild sommer, så tog vi lige smut til USA sammen med Activision, Call of Duty. Og så lige hjem en gang, og så tur til Ibiza med gutterne. Fuldstændig legendarisk sommer, og jeg kan slet ikke forestille mig, hvordan den kommende sommer, den råd kan blive meget vildere end det. Jeg har lidt været i tænkeboksen de sidste mange måneders tid, og efter min indsamlingsstream der, så har jeg jo lidt tænkt på, okay, hvad er den næste ting, hvad er det næste projekt, hvad skal jeg nu begive mig ud i? Fordi at jeg har det her med, når jeg laver YouTube eller livestreaming, jeg vil ikke bare sidde og lave de samme slags videoer, de samme slags streams. Jeg vil gerne ud og rykke nogle grænser, jeg vil gerne ud og lave noget, jeg ikke har lavet før, og noget, som andre ikke har lavet før. Så hvad er det næste projekt? Jeg, ligesom så mange andre mennesker, elsker musik.
rigtig, rigtig meget. Jeg har nok hørt over 60.000 minutters musik inde på Spotify bare sidste år. Jeg bruger også musik. Jeg bruger musik i min YouTube-video. Jeg bruger musik på mine livestreams. Og jeg bruger musik til at skabe en stemning, skabe en energi, som ikke er muligt uden den her musik. Når man er så vild med musik, som jeg er, så er der jo det her med, at man kan... Man kan DJ. Og for lige omkring et års tid siden, der var det, jeg købte min allerførste DJ-pult, som jeg har øvet mig rigtig meget på siden da, og jeg har fået opgraderet rigtig meget siden da. Det her med DJ, det er ikke bare at trykke start og stop på en playlist med en masse sange på. Det er at skabe energi, det er at vælge de rigtige sange, det er at mærke og føle publikum i forhold til, hvad synes de er fedt, og hvem synes hvad er fedt. Og jeg har nok bemærket, at den type musik, jeg rigtig godt kan lide at spille, det er jo lidt sådan noget festmusik og natklubsmusik. Derfor har jeg besluttet, at i 2023, der skal vi give den fucking meget gas. Sidste sommer, der lavede jeg lidt nogle småting, hvor der var, jeg tog min pult med på f.eks. Roskilde Festival, hvor jeg lavede sådan en lille pop-up mini-rave af en art, hvor folk kunne komme og høre musik og være med til en fest. Men jeg tror godt, det kan blive vildere end det. Vi skal lave flere pop-up fester. Vi skal ud til, hvor I bor, lave en fucking pop-up fest på en random mark et eller andet sted. Vi skal ud og spille på en natklub, der ligger i nærheden af jer. Vi skal fucking meget ud. Og så bare have en fest sammen. Grunden til, at jeg rigtig gerne vil det her, det er fordi, jeg nyder selv at DJ, jeg nyder selv at holde en fest. Og jeg har lidt følt, at der ikke har været en måde for mig at så komme ud til jer på. Fordi det her med at lave meetups, hvor der er, man bare kan komme og få et billede. Så derfor tænkte jeg, hvad kan jeg gøre sammen med jer, hvor vi kan få en fucking good time together, og jeg kan komme ud og så mødes med masser af jer. Jeg ser det her med at springe ud som DJ, en ting, hvor det er, jeg kan ligesom komme tættere på jer, jeg kan mødes med flere af jer. I stedet for at jeg bare sidder her hjemme og streamer og laver video, så kan jeg komme ud til jer. Jeg kan komme ud der, hvor festen sker, jeg kan komme ud der, hvor det gode humør det bliver spredt, og jeg kan være med til at sætte smil på folks læber. Det er det, jeg nyder med YouTube, det er det, jeg nyder med streaming. Jeg synes, det er fucking sjovt at kan lave det samme med musik og DJ'ing. Så er jeg mere end tilfreds. Jeg er så klar på at blive den bedste DJ, jeg overhovedet kan. Jeg håber så meget, I har lyst til at støtte det her. Skriv gerne ned under i videoen her, hvem I godt kunne tænke jer, at jeg lavede noget festivalscontent med. Jeg tog et DJ med, jeg lavede en sang med. Hvad kunne I godt tænke jer? Jeg tror, det kan blive fucking vildt. Og jeg er så klar på at komme ud og spille nogle flere steder, end bare derhjemme inde i gamerummet. Jeg tror, det bliver vildt der. Rigtig vildt.